le voci, eh. Hellige Gud, forbarm dig over os uværdige. Vi har syndet mod dig og gjort, hvad i dine øjne er ondt. Skjul dit ansigt for vores synder og udslet alle vores misgerninger for Jesus skyld. Herre vor Gud, vi takker dig for dit ord, for dåben og for nadveren. Ophold din kirke på jorden og os i den. Giv os din kraft til at forsage djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Gør det levende og sandt for os, at vi tror på dig, Gud Fader.